Bench Boys Acapella Mashups, Season 1, Fail Compilation. When I was Fuck det, okay. Nej. 1, 2, 3, 4. Jeg skal ikke. 1. Først det er ikke så det sjovt. Jeg skal lige. Ja, okay. Okay. Det kan vi ikke. Jeg kan ikke lige glemme, hvilken sang det var. Ikke fucking den lille anime i grin, du. Nej, men er det ikke meningen, at det skal bassen først alene? Jo. When I was 13, I had my first love. Hvor blev det af? Boom, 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 boom. Hvad fuck var det for en entrance? Boom, boom, boom. Det skal sådan holde, tempoet. Ja, du skal også holde tempoet. Boom. Det gør det hele tiden. When I was 13. Var det ikke meningen? Nej! Baby! Fuck? Jeg mixede den lige sammen. Fuck. Baby. Men hvis det bliver en stor jam, så vil jeg gerne... 4. Bum. Jeg kan ikke huske, hvad det er faktisk. Bum. I plan until we top shelf.